Yes. Klokken ved at være 8. 5 i 8. Og det står med FedEx. Det bringer pakkefirmaet. Jeg læser noget af FedEx Express, som er luftfragtfirma, en underafdeling af det der. Verdens største med 700 store fly, der flyver rundt om hele jorden, døgnet rundt, andet muligt sted i hele verden. Ja. Det er så bare en af dem, ja. Så der foregår en masse, selvom mit liv bare foregår her nu, i min lejlighed, selvom mit liv er stået og gået så stille, jo. Livet fortsætter jo ude i hele verden, og der sker meget løbet af hele året. Der sker bare ikke så meget lige her. Jeg tror, jeg venter med at lave det der kartoffelpåsup i morgen, eller hvad? Ellers så skal vi gøre det nu. Så, jamen så er det så en morgen god madskole. Så skal vi koge spaghetti eller pastaskruer eller sådan. Så lad os koge nogle pastaskruer, så det kan vi også gøre. Skal vi bare have noget vand i en gryde? Lad os bruge nogle af noget af det her pasta her. Så nu er med at købe pasta. Nej, spaghetti. Brug noget spaghetti, mener jeg. Nu er med at købe pastaskruer. Så prop noget af det der spaghetti her. Sæt olie. Jeg skal faktisk have noget mere olie. Salt. Så er noget spaghetti. Sådan en håndfuld her. Måske nemmere. Skulle nok have gjort den lidt mindre tyndt. Og så lidt mere. Jeg har brugt lidt af dem her, så tilbage her. Og op igen. Og låg på. Jeg skal lige smide det ud, de udover, kommer ud over det hele der. Så jeg gider ikke købe det der spaghetti med. Nu kunne jeg ud over det hele af tiden. Så lægger det flere år rundt omkring. Som her ligger det bare der flere år. Så koster heller ikke så meget sådan noget spaghetti der. Men lad os nu være med at smide maden ud. Kunne være for brug for det. Det er farvej noget. Skal vi have spaghettierne. Så skal lune det der, det gør vi så. Spaghettierne koks, bruger vi lige samme grød og lige hælder det op i, så det bliver to dage. Så må lige vente til det er lige kogt op,